Det går til bekendelse, så kigger på en anden mands telefon, og ens forsøger sig. Hej og velkommen tilbage til For Gram to TV. I den her episode skal I med på production. Jeg skal over og lave Der Køres podcasten sammen med Daniel Risgaard, Niklas Vestergaard, Morten NP, Peter Benson og Frederik Ibsen. Det er et projekt, som er blevet sat i søen for et halvt års tid siden, hvor de laver nok en af Danmarks største fitnesspodcasts. Podcasts, dude! Så planen er, vi skal over til København. Vi skal over optage på en location, som hedder Salon 39. Tilfældigvis der Esben, min lillebror, Dr. Eat Shit, han arbejder og ligesom kører det med hård hånd. Og jeg er lige i gang med at gøre alt lydudstyret klar. Som I kan se, så er det sådan et rimelig omfattende lydsetup, fordi der er 5 microports, der alle sammen skal køre på samme tid. Og der er en Zoom F8N, som er mit lydkort, som skal optage det hele. 2 FS5'er, Sony FS5'er, der skal filme det. En, der kører på stativ, hvor jeg står og kører det. Og så en, der bare står statisk, så man har 2 kameraer at klippe til. Jeg skal lige sætte det hele op her og matche det hele, fordi der er noget udstyr, der har været lejet ud. Og så skal det hele lige resettes. Goddag. Jeg er virkelig glad for, at jeg har sådan en overbærende kæreste, fordi mit kontor, det ligner hver eneste gang, jeg skal på et større shoot, et mareridt. Computerne der, det er jo, hvad det er, ikke? Men altså, der ligger ting über alles. Altså, som regel, når jeg er på en mindre optagelse, for eksempel hvis jeg er ude og filme med Peter Benson til hans vlog, eller Morten NP til hans vlog, så plejer jeg ikke at have en checkliste, men her, der er så mange moving parts, at jeg er nødt til at holde styr på, at jeg får alting med. Lys, easy rig, alting er pakket herovre. Kameraerne er klar, er klar. Nu skal jeg faktisk bare have smidt det hele ned i bilen, og så kørt ned til færgen. Prøv at se, Nina. Jeg så det godt lige. Kiggede du ind i bagagerummet, hva'? Ja. Altså, det kan godt være, ingen børn har vel, men jeg er fandme tæt på at være far med den pakken. Hvis det her kamera, det er ikke at spænde fast som et barn, så ved jeg ikke, hvad der er spændt fast som et barn. Lad os se. Jamen, det er sådan, det er. Jeg er kommet ned i bilen, og jeg skal mødes med Frederik Ibsen og Peter Benson nede på færgen om lidt, så jeg glæder mig sindssygt meget til at se The Boys! Altså, det er Nina, der lige bakker en kage. Og ja, hun spurgte, skulle I have et større fad, så sagde jeg, jeg ved ikke om ham der, skal han stille op i noget? Det er sjovt, du siger det. Ibsen skal også ud og lave en kage. Ja, okay, det skal han nemlig. Det har jeg gjort, mate. Jeg har lavet flere senere. Noget du overhovedet får et stykke kage af Peter, hva'? Nej. Men det er faktisk sådan der. Verdensmester, naturlig bodybuilding der lige får. Prøv så. Den her smager, den er sindssygt. Hvad er mate? Ses vi, hvor ses vi henne? Over i København eller? Vi har lige en passager derude og bimle bamle. Og han lige skrevet, at han er ved at tørre sig. Og vi er altså, du må se, der er ikke nogen mennesker. Nej, vi er sådan set helt alene nu. Så måske vi ses i København. Okay. Det er mit lift derude. Han kommer nu. Kommer han nu. Hvad for helvede? Hey, vi er det sidste. Ja, vi er. Så jeg er kommet i bilen, og nu er vi på vej ind til København. Ibsen og Pede, de kører i deres egen slæde. Og hvis I ikke kender dem, så vil jeg anbefale at gå ind og følge Ibsen Fitness på Instagram og Peter Benson på YouTube og Instagram. Jeg har været med til at lave nogle fuldstændig fænomenale videoer igennem tiden sammen med dem. Og de går og pynser vist på at lave et eller andet specielt sammen. Et nyt program, et nyt show. Lidt spændende, hvis du spørger mig. Men ja, vi skal ind nu og pakke ud og tjekke ind på vores hoteller. Og så mødes vi lidt senere. Godt, der er tjekket ind. Kamera 1 her heroppe. Jeg skal lige ned hen kamera 2. Og så skal jeg lige have en skjort på. Og så skal jeg nemlig ned og spise sammen med boys nede hos min lillebror. Nede på Salon 39, hvor vi også skal lave podcast. The girls, my boy!
Altså, parkerede den lige selv? Ja, ja, det er sygt. Okay, det er sindssygt. Jeg håber, den ikke lige sådan en anden bil. Nej. Åh, oh, jeg er bange med. Nej, der er langt tilbage. Nej. Er det ikke fedt, man? Prøv at se. Pui. Kør bare. Easy, nemt. Der køres, man. Okay, ja, ja. Helt oppe i kanten, ikke? Og der er ingen riser på fælgen. Og det er også overdød i fælg, du kører. Nej, men helt overdød i fælg. Helt 20 tommer, du ved. Kører. Pui. Fuldført. Mine damer og herrer, ikke? Altså, så kommer man til Storebyladen. Så har Anders fandme fået skjort på. Hvad sker der? Og du har også ensfarvet sokker på og sådan noget. Ja, jeg kan bare, ikke? Øj. Hej, Anders. Det er simpelthen løgn. Har det meget været? Men du har købt DKBN. Ja, jeg har. Gid, at jeg skal den nye, jeg skal være den nye chef på DKBN. Mm. Nej, der køres. Der køres. Peter, hvor er vi på vej hen lige nu? Nej, jeg ved det ikke. Okay. Men altså, vi prøver. Byen er lukket, ikke? Altså. Altså, og vi lukkede jo, det lukkede jo, da vi kørte. 57 sekunder efter vi ankommer, der er lukket ind på Chateau Montel, hvad det hedder. Chateau Montel, ja, der er lukket, ikke? Der er ikke noget at gøre. Så nu smutter vi lige ned, og nu bimser vi lige hernede, ikke? Der lugter lige lidt grønt her. Der var nogen, der lige fik lidt. Nej, der er lige lidt grønt i den taxa der. Axel Strøby, som vi kalder den. Nå, ja. Det tænkte jeg på i morgen tidlig, når du vågner. Okay. Når du vågner hjemme med Tina, finder ud af, at du sover hjemme med Tina, og du ikke bare kan gå ud og fyre den vagt. Der er noget, vi skal have hver vores værelse. Jeg skal ikke ligge sådan noget. Nå, mand. Jeg skal ikke sove sådan dig. Med Hanne. Nej, mate. Det er dagen efter, at vi var ude og støde i går. Og I har da fået solbrillen på, har I ikke det, eller hvad? Hvordan, hvad skal den her finde? Altid brillen på, efter sådan en hård tur. Nej, prøv lige at se det der. Jeg skal bare lige høre en ting. Kører du langtur i ned igennem Tyskland med de briller på der, eller hvordan er det lige? Ja, selvfølgelig gør det. Og død i skævhed også, hvis du lægger mærke til hældningen på brillerne. Det er min hoved er skæv, men du ved, at alt lukker kl. 11. Det kommer ikke nogen steder kl. 11. Vi ankommer 13.01. Ja. Godmorgen, chef. Jeg bare. Godmorgen. Godmorgen. Vidste de faktisk godt, I er de sidste, der kommer? Ja. Det er sygt nok. Nej. Er det hardt? Og det, han har stået i kø i 20 minutter. Nej, mate. Så det er derfor, vi kommer for sent. Nej, hvor er I gode. Det er vildt. Det er ikke det, jeg sagde. Det er ikke det, jeg sagde. Svedpæde, hvad siger du status er? Jamen status er, at jeg har siddet herinde, mens vi har skudt i 3 timer, og min knæskaller er filet ned til grunden nu. Så jeg har ikke noget, jeg har kun brusk tilbage inde bagved. Men det kører. Det ser look, ikke? Det ser fedt ud. Ja, det er godt, det er. Det er rigtig godt, det er. Det er godt. Nå, hej blok, hej blok. The tables have turned, ikke? Nu er det kraftigt. Morten NP, der kører kamera her, ikke? Ah, jeg sender lige en faktura, ikke? Jo, det gør du bare. Det går til bekendelse, så kigger på en anden mands telefon og en sådan der. Ja, vi ses, man. Er det slut? Og tak for det, Morten. Bliver. Vi skal have samlet content. Det var fucking nice i dag. Tak for i dag. Selv tak, mate. Ja. Ja, og det kunne jeg fælde. Thank you, man. Vi ses, Ibsen. God tur, ikke? Vi ses. Jeg tror, jeg har sådan. Alle er krammet. Yes, vi kører. Ud. Godt. Vi ses. Det er bare det gode mad, ikke? Ja, vi ses. Fedt. Fedt i dag. Ses, boys. Ses. Det var slutningen på denne episode af Forgrimst TV. Tusind tak, fordi du så med. Husk at subscribe. Jeg begynder at lave video igen. Jeg har fundet et flow, som fungerer sindssygt godt for mig. Og går nu i gang med at uploade igen. Så se frem til alt muligt. Følg mig på Instagram også. Yeah.
ah, if